Hej og velkommen til den her video. I dag der tager vi en tur ud til Malawi-shoppen, hvor I kommer med. Og så får I selvfølgelig også lige en opdatering på, hvordan det går i vores akvarier. Det som Michael han er i gang med her, det er at prøve at fange vores Shanna snakehead. Som jeg nævnte i sidste video, så er vores 3 små Oscars simpelthen for hårde ved den, så den er nødt til at komme ud af vores 900 liters akvarie. Planen var egentlig først, at vi skulle aflevere den ude ved Malawi-shoppen, så Michael han startede lige midlertidigt med at rykke den over i et yngleakvarie. Men så fik han faktisk ideen om at prøve at flytte den over i vores 720'er, og det er faktisk endt med at fungere rigtig godt. Det kan I lige se her senere i videoen, hvordan den fint svømmer rundt der nu. Vores store han, True Parrot Bluey, han er blevet lidt for bossy til at være her i 720'eren, så han kommer altså tilbage i 900 literen. Og det var egentlig også kun midlertidigt, at han skulle være her over i 720'eren, mens vi lige i gåseøjne renoverede det store 900 liters akvarie. Michael havde lidt udfordringer ved at fange Bluey. Bum! Øv! Men det lykkedes heldigvis som altid og uden at skulle fjerne trærødder, så det var nice. Her får de lige lidt myggelarver, og det er bare et kæmpe hit. Det elsker de virkelig. Det går også rigtig godt med vores Starry Night her. Han er begyndt at komme meget frem og spiser fint, så det er dejligt. Herover i hjørnet af akvariet, der har Michael sådan forsøgt at lave et lidt huleagtigt setup something til snakeheaden. Så må vi se, om den gerne vil bruge det. Og nu skal I med til Malawi-shoppen. De her fisk, de er virkelig seje og mega flotte. Jeg ved ikke helt præcis, hvad det er for nogen, men jeg tror, det er Malawi-ciklider. Og de vil desværre ikke passe ind sammen med vores ciklider, da vores de er sydamerikanske. Hernede er der lidt forskellige ciklider. Der er nogle Vieiras og nogle Oscars, nogle Silver Dollars, og måske også noget Texas, et eller andet, og måske noget Midas. Jeg er ikke helt sikker. Men ja, der er sådan lidt blandet godt. Nogle af dem, der går her, det er faktisk nogle af vores gamle Vieiras.
Dem fra Dødspatruljen, som er havnet ude ved Malawi-shoppen. Her er der flere flotte Malawi-ciklider. Altså de er virkelig fede, så jeg er lidt ærgerlig over, at de ikke passer ind hos os. Vi har jo som sagt primært sydamerikanske ciklider, og så har vi selvfølgelig vores arowana og vores snakehead, det er ikke ciklider, men de kan godt gå sammen med dem. Og så Malawi-ciklider, det er lidt en anden verden. Så vidt jeg ved, så skal man typisk have mange af samme slags, lidt efter sådan kaosprincippet, hvor der er mange sammen, så de ikke går og hakker på en enkelt fisk. Hos os, der kan vi bedre sådan have en af hver, det kan man ikke rigtig med Malawi-ciklider. Her der har vi nogle heros. De er meget søde, rolige og fredelige. Det er sådan ligesom Bob og Mip, det par vi har. Og her er der Oscars, nogle af mine klart yndlingsfisk. Især når de er små, så synes jeg, at de er sådan ultra nuttede, og de er også søde, når de er store. Det her, det er de der red spot severums. De er noget større end dem vi har. De er også meget fede. Herover der er der blandt andet nogle discos, og så er der også de der pangasius. Vi havde faktisk sådan en hvid pangasius der i et par timer, inden den blev taget af Dødspatruljen. Jeg synes faktisk, de der pangasius, de er ret seje, men de er også meget urolige i deres måde at svømme på, så de er måske ikke sådan lige de mest afslappende fisk at sidde og kigge på. Her der kan I ellers også se flere af de der Malawi-ciklider. Meget flotte farver de har. Her er et virkelig flot Texas-par, og de er faktisk også okay store. Det er ikke alle de der skilte og priser, der lige passer til de fisk, der er i akvarierne. Det er ikke lige helt up to date alle steder. Her er der mange flere af de der Malawi-ciklider. Her kan I måske se lidt med det der med, jeg mener med, at der skal være mange af dem. Der er jo sådan godt med fisk i de her akvarier, så der ikke er nogen, der bliver uvenner. Her er der nogle chokoladeciklider. De er ligesom Heros severums også meget fredelige og rolige og meget flotte også. Dem har vi 2 af i vores 720 liters akvarie. Her er der nogle skalarer. De er også virkelig flotte. Og så lidt andre fisk også her, som jeg ikke lige er helt sikker på, hvad er. Men generelt meget fede fisk, synes jeg. Og prøv lige at se ind i hulen der, hvad der gemmer sig der. Det er de der Electric Blue Jack Dempsey, og jeg synes, de er sindssygt flotte. Altså prøv lige at se den der blå farve der. Den er sådan meget unik. De er også ret svære at holde, fordi at det er sådan en meget indavlet fisk, hvis man kan sige det på den måde. Og det gør sådan, at de også er mere skrøbelige, fordi de sådan er indavlet. Ja, jeg håber, det giver mening. Så fik vi lige vist jer et lille udpluk af fiskene herude. Der er mange, mange flere. Vi fik købt nogle planter til vores 900 liters akvarie. Hammerslået, tror jeg de hedder. Så nu prøver vi lige igen med at have planter og se om fiskene kan lade dem være, så de ikke går ud eller sådan, dør. Vi købte også en ret sej sugemalle. Den kan blive op til omkring 18 cm, når den bliver voksen, og så får den sådan en limegrøn farve. Jeg håber, at den gider at hjælpe lidt med algerne. Det kunne være nice. I næste uge, der tager vi forbi Tropeland, og hvis de har en Jack Dempsey dernede, hvilket jeg formoder, så tager vi sådan en med hjem her til 900 literen. Når Arne, vores arowana, når han bliver lidt større, så skal han også have over 900 literen at gå. Men sådan, ellers så har vi faktisk ikke lige nogen nye fisk på listen dertil lige pt.
Der er ikke sket noget nyt på ynglefronten herhjemme lige for tiden, og det er vi egentlig meget glade for, fordi vi var faktisk lidt træt af yngle. Så ja, lige nu så nyder vi egentlig, at vores fisk ikke yngler. I 900 literen var det jo egentlig vores røde Oscar, der var blevet tankboss, men må ikke Bluey han bliver tankboss igen nu. Vi har fundet ud af, at Frederik, vores lille True Parrot, som I kan se her, at det er en hund, som måske at hende og Bluey kan blive et par på sigt. Når Frederik bliver lidt større, så skal hun gå, eller så prøver vi at sætte hende over i 900 literen sammen med Bluey og se om de måske kunne blive et par. Dem vil jeg rigtig gerne have yngel med, fordi det er min yndlingsfisk. Det har været virkelig godt til vores Sienna eller snakehead, hvad den nu hedder. Slangehovedfisken, den lange, I lige kunne se. Det har været virkelig godt til den at komme over her i 720'eren. Nu svømmer den rundt og gemmer sig ikke sådan konstant og vil gerne spise igen osv. Nogle gange så svømmer den faktisk sammen med vores arowana deroppe, sådan side om side. Det er meget sjovt. Så er der vist ikke så meget mere at sige end tusind tak for jer, der ser med og liker og kommenterer og abonnerer og det hele. Det er vi virkelig glade for. Vi ses i næste video. Hej hej!